første, du gør, det er, at du putter mading på krogen. Og så tager du fat i stangen, og så fyrer du den ud, så langt ud i vandet, du kan. Måske, hvis det er det, du vil. Og så begynder du lige så stille og sådan rulle ind. sådan, så du får placeret din hvad hedder det? Din klo, din... Hvad fanden hedder en hook på dansk? Det er også lige meget. En krog, tak. Tak. Krog, hvorfor kan jeg ikke huske, hvad krog er? Tak, Titi. En krog. Og når den er lige præcis... Og når du så ligesom får bid en fisk, så går du bare sådan helt amok. Og så trækker ind, ikke? Trækker ind. Var det godt nok til det? Åh, ja.